Fortsæt spillet dernede. Afslut, altså bare prøv at skyde, når du får chancen. Det var mange dribler. Så prøv at... Jeg har ikke prøvet, så vi vil ikke kunne skyde her. Så tager vi bare en af de andre. Nej, jamen nej. De andre, de er to fædre. Vi vil ikke pumpe dem. Nej, det kan ikke. Vi er nødt til at fortsætte vores spil. Du er nødt til at styre på Adnan derude. Adnan ligger fri flere gange, og på et eller andet tidspunkt, så bekymrer han. Han har ikke haft en afslut nu. Du er simpelthen nødt til at kigge på din ryg. Han også. Adnan er helt over den anden side. Jeg kan ikke bare bande. Nej, det er fint. Jeg kan blødt, så skal vi nok. Det er fint nok. Han løber bag dig. Han løber bag dig. Det er fint nok. Dreng, vi skal have bare holde ham ud af. Det er fint, der er, hvor han ligger. Så står helt ud, skal jeg sidde af. Nej. Videre. Hey. Så kommer hans nye bag dig. Kom her. Videre. Vi skal bare have fokus på det. Fokus på vores kanter. Lad være med at komme ud over. Lad være med at lave flere dødboldsituationer her. I så lige, hvor tæt det var her på den sidste. Det indlæg, der kommer ind, der skal bare snittes og gå ind i kassen. Dreng, vi skal ikke flere frispark her på den her side overhovedet. Gutter, nu bliver vi nødt til at spille vores spil. Vi bliver nødt til at lade være med at losse hele tiden. Hver gang de kommer herned, ikke også? Vi skyder dem bare ud over sidelinjen. Gutter, vi bliver nødt til at tage fat i den og holde på bolden. Vi skal losse nogle gange. Vi tog mig meget hjælp, ikke også? De er så dårlige. Ja, ja, men hvis vi losser dem, så skal de ned. Over, ude i siderne. Vi slækker ud på kanterne, vi er helt vejen der nu. Det er fint, vi vinder alle de første dueller, ikke? Med anden bolden, vi skal være der hurtigt, fordi de kommer så forhurtigt den. Og så kommer de mod os. Det er en heldig chance, vi skal have. Høsberg, prøv at lægge dig over for en af dem, der alligevel har fået at vide, at han ikke skal røre dig mere. Ja, jeg ligger bare over for ham, der suger, han sparker ja, ned. Han tager dig hver gang, og han kan ikke blive ved med det. Han bliver nødt til at ryge ud, som det ved. Du tager bare et træk, han ikke undgår at lave noget lort på dig.